Lidt højere skal. Jeg har haft fødselsdag. Til du bliver 6 år. Og jeg bliver 6 år. På en fødselsdag. Har du fået nogle gode gaver, Rosa? Ja, Hvad har du fået? jeg har fået en lille dukke, som man må have fra 2 år. 2 år til alle mulige andre år. Man skal være 2 år for at få sådan en lille dukke. Mm. Og så har jeg også fået en tyggegummi-maskine. Mm. Og jeg har fået sådan en bog, man kan tegne i, og så kan man læse i den. Mm. Og jeg har også fået en dagbog. Penge. Og penge. Hvad skal du have for dine penge? En Nintendo. Mm. Du har købt den på mandag, så? Nu skal vi se, hvor mange penge hun får i morgen. Ja. Nå ja. Hun får nogen der. Og du sidder med Gustav, din lillebror. Ja. Kan du lige filme ham? Han er vågen nu. Ja. Ja, han er vågen. Han kigger bare. Du er lige så goddag, Gustav. Goddag. Kan du se det? Nej, du kan ikke se det. Du kan se det bagefter. Han er træt, var Rosa? Du er god til at passe på ham. Du. Nu smiler han. Jeg kan ikke lide så godt med blitz. Skal jeg flytte den? Mm. Hvor kan vi have i, Rosa? Det er fint, med Rosa. Vil jeg sige? Du må selv lige med, Rosa. Vil du sige farvel, Rosa? Og tillykke med fødselsdagen, ikke? Hej hej, Rosa.